hvis I vil have sang og spil, så er det lige det rette sted, I kommer til. Dansen går, imens I får en vise, som vil plage os det næste år. Splitte mine bremsejl, sagde kaptajnen. Der er kluder med kompasset. Splitte mine bremsejl, sagde musikken. Nu går han til bunds i glasset. Splitte mine bremsejl, råbte pigen. Mine fødder er så kolde. Det er en stor ære for mig at stå her i dag foran alle disse mennesker og indvie 5 års utrætteligt arbejde. Jamen, Anders, nu står du her. Solstråle, var det ved at sige, du er en solstråle. Nå, i solen. Ja, tak. Og vi har lige talt om udstråling. Ja. Ja, vi står her jo, fordi Dirch Passer nu skal have afsløret sin statue. Hvad havde du af relation til Dirch Passer? Jeg har faktisk meget lille berøring med Dirch Passer. Men han har sagt en bemærkning til mig, som har siddet fast lige i hovedet siden den dag, jeg blev berømt. Fordi vi var blevet berømt i 1980. Og Preben Christensen og jeg, vi skulle ind og besøge en dansepige, en der senere blev skuespiller, som hedder Anne Hjort. Hun var med i Tivoli-revyen. Og der stod vi pænt høfligt i gangen nede i kælderen der under scenen i glassalen. Og så kom den store mand gående forbi os. Selvfølgelig, han kendte os ikke, han skal ikke. Men så vendte han om på hælen og sagde, undskyld, jeg så ikke, det var jer. Tillykke med jeres store succes. Og så sagde han en sætning, som bare var banal i det øjeblik, men den har siddet fast lige siden. Pas nu godt på jer selv. Mm. Og hvad er årstallet af det så, siger du? Ja, det er jo 80, ikke? Ja. Ja. Han døde, ja. Døde lige efter. Ja. Ja, det er jo... Så pludselig fik det en helt anden betydning. Ja. Giver det mening? Det gør det. Vi vil hellere give en tiger, kender I det trylleri, som skabes af en lille yndig melodi. Denne her er noget nær, den værste jeg kan synge for min hjertens kær. Splitte mine bremsejl, sagde en tjener. Hvor er øllet, jeg serverer? Splitte mine bremsejl, sagde musikken. Hør det skulper i klaveret. Splitte mine bremsejl, råbte kongen. Tak, sikkert er en vidunderlig vejr. Det er da skønt. Se, der er nogle mennesker, der fylder mere end andre. Ikke alene fysisk, men på alle måder. På grund af deres talent, deres karisma, og så det der helt udefinerbare, som kendetegner lige præcis dem. Sådan et menneske var Dirch Passer, og i dag kan man sige, at han vender hjem. Vender hjem til Frederiksberg og til Revymuseet. Museet for den scene, der gjorde ham allermest kendt og også elsket. Der er gået en rumtid, 4-5 år siden ideen om den her skulptur så blev født. Men rigtig mange gode kræfter har trukket i den rigtige retning, og nu er det jo så dejligt, at vi kan se, at vi nu er nået målet. Det er et rigtig godt eksempel på, hvordan fællesskabet ofte giver de bedste resultater, og så også samtidig det største ejerskab. Den skulptur, vi skal afsløre i dag, er en hyldest til en stor komiker, og det er en gave til byen Frederiksberg. Det vil jeg gerne sige tusind tak for, og så også fra mig en stor tak til Augustinusfonden, Weizmannfonden, og så ikke mindst naturligvis også Nana Dreves Brøndum, og sidst, men absolut ikke mindst, til Henrik Hansen, initiativtager for hans ihærdige og i den grad vedholdende indsats. Nu bliver Dirch igen en del af hverdagen på Frederiksberg. Jamen, jeg kunne da godt tænke mig at spørge, hvad der får dig til at møde op her til afsløringen af Dirch Passer statuen. Min mand er kæmpe stor fan. Har alt, hvad han har kunne skrabe sammen, lige fra autografer, han har kunne købe til LP-plader, DVD-film, videofilm. Det hele faktisk. Så det er for hans skyld, at vi er med her. Så I er simpelthen de unge, der sidder og ser på alle hans film? Det er vi. Det er 100%. Altså, vi er store fan dokumentar. Vi har fulgt med lige siden, altså, at ham og mig, vi mødtes. Så, så har du sådan en yndlingsfilm? Jeg tror faktisk, det er Toget, der er min yndlingsfilm med ham. Er det ikke det, den hedder? Spøgelsestoget? Hvor han har sådan lidt mere en seriøs rolle. Så at sige, en sjov film, ikke? Ja. Og hvad er så den anden? Kan du huske det? Den anden? Sagde du ikke, du havde 2 yndlingsfilm? Jo, Bussen. Okay.
Kære Frederiksberg borgere, kære herr borgmester, hvor er de? Du står i baggrunden. Kære fru skulptør, hvor Nana? Der er du, Nana. Og ikke mindst kære Henrik, og hvor er du? Han er gået allerede. Nå, jeg er så taknemmelig for, at Dirk endelig nu kommer hjem. Tak. Tak, herr borgmester, fordi du lyttede til kollegabønden om ikke at bosætte Dirk i et Frederiksberg-kvarter, som han absolut ikke havde noget forhold til. Nu kommer han hjem til sine grønne alléer, til sine teatre, til sine scener, til sit museum, hvor han er stjernen blandt stjerner. Jeg kunne opfordre Frederiksberg-borgerne til at gå ind og se på det bagefter, hvis I havde lyst. Det er en stor oplevelse. Dirk er kommet hjem til caféerne, til restauranterne, til morgenværtshusene, hvor alle vi piger og stilommer, og ikke mindst Dirk, sammen med Kjeld Petersen, ham må vi simpelthen ikke glemme. Jeg tror faktisk, herre borgmester, at Dirk bliver lidt ensom her, uden Kjeld. Ja, men så mødes vi så her, Tommy. Vi var jo også sammen over i Avenue T, da vi havde den store indsamling derovre. Ja. Hvordan har du det så i dag? Jamen, det er da altid fantastisk at se, at det har båret frugter, og det kunne lade sig gøre at nå så langt. Det var de første spadestik, vi gjorde derovre på teateret, med den velgørenhedsforestilling, kan man kalde det. Ja. Så derfor, der var der ikke rigtig nogen, der vidste, hvad det skulle ende med. Men det er da skønt at være med til at se, hvad det ender med. Det er dejligt. Og alle er sindssygt glade, og der er rigtig mange mennesker. Ja, det virker. Ja, det kan jo ikke være bedre, synes jeg i hvert fald ikke. Pausen, vi holder, den er skrevet af Chopin. Splitte mine bremsejl, råbte verden. Hvad er det, I nu bestiller? Splitte mine bremsejl, sagde musikken. Det er 66, vi spiller. Det kan vist ikke siges for tit. En stor dag. En meget stor dag i dag. Og selvfølgelig tak til Dirk Passers familie, I er kommet. Og så vil jeg også lige nævne stjerneholdet. To fra stjerneholdet. Dirk var ikke alene en god spiller. Han var også en god fodboldspiller. Han kunne virkelig sparke, den gode mand. Og der sidder faktisk to. Palle Plambæk Olsen og Flemming Nielsen. De sidder dernede. Og jeg ved, at I kan gå hen og snakke med dem. For de har mange, mange anekdoter. Men stjerneholdet, hvor Dirk spillede på en del år, rejste rundt i hele Danmark. Og pengene, der blev spillet ind, og der blev spillet rigtig mange penge ind, gik til små fodboldklubber rundt omkring, som ikke havde så mange penge i kassen. Så det synes jeg var rigtig flot. Men sagen i dag er faktisk, at jeg bliver nødt til... Henrik, hvor er du? Du kan ikke bare skride på den måde. Bliv nu her. Ja, og så pus næse, og så stå stille. For nu skal jeg rose dig igen. Ja, du skal have noget. Nej, du skal have mere køkkenrulle. Fordi sagen er den, at Henrik er jo dagens mand i skysovs, mine damer og herrer. Det er han simpelthen. Altså, Henrik, han startede jo som 3-årig med at blive vild med Dirk Passer. Og det gjorde jeg måske også, men altså, jeg har da ikke samlet sammen til en statue. Men under alle omstændigheder, så brugte han alle sine lommepenge på Dirk Passer-film. Du sagde noget om, at du var inde og se Dirk Passer i biografen omkring 100 gange om året. Ja. Hvornår gik du i skole? Jeg blev smidt ud af 3. klasse. Nå! Nå, jamen nu tager vi lige et spring på 20 år, ikke? Nej, 17. Fordi da han var 20 år, der åbnede han en helsekostbutik. Og da 5 år efter, så åbnede han et pizzeria. Altså, det er der noget at gå med op. Og i det der pizzeria, der spillede han Dirk Passer-klip. Ja, men under alle omstændigheder, så vil jeg sige, var det 2014, der kontaktede Henrik Frederiksberg Kommune. Og han ville gerne lave en Dirk Passer-festival hen i Lindevandsparken. Og det fik han lov til. Og det gav ikke så meget...
Det gav lidt prestige, lidt penge. Det gav vist ikke nogen penge, nej. Så i 2015, der fik han lov til at låne Rådhushallen, og så skete der noget. Det var plan B. Plan B. Og så skete der noget, ja. Og så skete der noget. Og så i 2016, der var det over på Avenue T, og der skete der jo også det, at Nana havde lavet 8 små Dirch Passer-skulpturer, hvor der også var nogle af dem, der blev solgt. Og så jeg vil lige sige, at der er én tilbage til salg. De andre blev revet væk. Og så kom der jo penge ind, og så var der jo nogle fundraiser, og det har I også fået at vide, hvem der har givet penge. Og så endte det jo så med, at Henrik han stod der med hele beløbet. Skal vi ikke give ham en kæmpe hånd, mine damer og herrer? Okay. Henrik Hansen. Mottoet, man skal aldrig lade sig slå ud af kendsgerningerne. Og jeg mener, Dirch Passer var jo ikke bare, han var ikke bare på ABC-teater, som jo desværre ikke eksisterer mere, og heller også på Avenue T, men han spillede faktisk henne på Riddersalen også. Og det gjorde han i 1946. Og det var en forestilling, der hed Seks Kammerater. Og der spillede han en New Zealander, der hed Kiwi. Den ville jeg godt have set. Og hans barnebarn Mathilde, hun går faktisk hen på scenen i øjeblikket og prøver. Kort. Jeg har skrevet 20 sider. Jeg har skrevet 20 sider tale. Det var en forretning, det her papir. Nå, til salg. Jeg vil takke borgmesteren og hans team for første gang. Jeg glemmer det ikke. Nå. Ja, der er så mange at takke. Alle de bidragsydere. Alle de folk, der har støttet op om projektet gang på gang. Jeg har ringet dem ned, skrevet til dem, hvor jeg kunne finde dem. Weimann-fonden, Augustine-fonden, alle folk, der har bidraget. Jeg vil bare sige tusind tak. Det er, jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er simpelthen rørt. Min tale ryger i skraldebunden. Men tusind tak. Og mens Henrik tager sit bifald, så vil jeg bede dig om, at få de unge damer assisteret ned. Og vi er nu ved at få vores ærede gæster på plads. Jeg synes, vi skal gå i gang. Og vi har jo herligt vejr til det. Det kunne ikke være finere. Nu skal I se her. Jeg prøver at smyge mig ind her. Og så Henrik, kan du fortælle mig, om alle er på plads? Så gør vi klar. Skal vi alle sammen tælle? Vi tæller ned fra 5. Nej, nej, nej. Ikke nu. Og vi er klar til at tælle ned. Alle sammen, kom. 5, 4, 3, 2, 1. Værsgo. Ah, ja, det er... Mine damer og herrer, Dirch Passer og hans døtre. Jamen, nu har jeg så lige fanget jer tre, og I har jo siddet her længe faktisk, fordi I vil jo have en god plads, kan jeg forstå. Hvad er det, der har drevet jer hertil? Ja, det er jo Dirch Passer. Men var du fan af ham? Ja, det var jeg. Også noget med, at du har set mange af hans film? Jeg har set alt, ja. Og Cirkusrevyen? Ja, selvfølgelig.
Og jeg har set ham personligt. Jeg har været hjemme i hans hjem. Nå, hvor på Vortervej dengang, eller hvor? Nej, Hellerup. Jeg var ansat i Hanne Passers forretning. Så vi kom lidt sammen, ikke? Jeg var 17 år og konfirmeret, der var fest i hele Pustervi. Så blev mit rygte ramponeret lørdag aften klokken 10. Alle mine små veninder spørger i dag med røde kinder. Hvem har du kysset i din gadedør, lille Anne-Marie? Alle de dydige parademøer sprængs af jalousi. Og uger de glor på min gadedør, som kører på en ladedør. Selv er de nemlig nogle flade køer, som ingen mænd kan lide. Smæk fuld af sladder og ballade spørger hele Pustervi. Hvem har du kysset i din gadedør, lille Anne-Marie? Hvem jeg har kysset i min gadedør, det er altså en privat sag. Altså, jeg har jo lyst til nu at starte vores lille snak med, jeg husker, da vi stod over ved hullet, ja, en blæsende dag, og så sagde jeg, at vi mødes til en solskinsdag. Ja. Og hvad blev det, Daimi? Ja, og det blev en solskinsdag. Tak for det. Altså, en uovertruffen. Vil jeg sige. Jeg vil nok sige, at det her var ud over alle grænser, hvad man kunne ønske sig. Ja. Så jeg håber, han sidder deroppe med sin iskolde øl. Nej, whisky. Nå. Jamen, jo, både øl og whisky, men altså, det er fint nok, men han kunne jo godt lide sådan et stort glas med isterninger helt op til, og så hældte han bare langsomt. Men det var først efter teatertid. Ja. Ej, men jeg synes, jeg der har været så meget involveret i det meget smukke resultat, kan kun være lykkelig og glad. Og jeg vil nok sige, at jeg synes, at for mig er det meget lykkeligt, at det var Henrik Hansen, der i dag blev hængt op i juletræet. Ikke? Fordi det fortjener han altså. Ja. Fordi hvis der er nogen, der har lavet et kæmpe arbejde, så er det altså ham. Ja. Havde det ikke været for ham, så havde den ikke stået der i dag. Nej. Jeg ved da ikke, hvem. Vel? Nej. En ganske almindelig mand, der bare simpelthen er sådan, de har passer fan, og så gennem. Man skal ikke lade sig slå ud af kendsgerningerne. Nemlig, og man skal holde på sin tro på noget, kan lade sig gøre. Ja, og det synes jeg er godt gået. Men jeg har jo lige snakket med en anden kunstner der, og hun fortalte sig, at hun var ved at lave en statue af Anker Jørgensen. Ja, det ved jeg godt. Og så sagde jeg, så lægger vi billettet ind på den næste, det er dig, Mi. Nej, det skal være Jytte Abelstrøm. Hold nu op. Vi er tilbage i den gamle snak. Ja, gammel snak. Det skal være Jytte Abelstrøm. Hun har simpelthen betydet så meget for Frederiksberg Kommune og for Riddersalen. Ikke? Tænk, hun har været direktør i 40 år. Den længst nulevende kvindelige teaterdirektør. Det er godt gået bare her i dag. Ja. Ikke? Ja. Men jeg... Så vi skal allerede finde en plet til, til hende. Jeg vil sige en plet til Jytte. Ja. Om det så ikke når at blive en statue, så kunne du måske... Ja, Nana, nu står vi jo i den her helt fantastiske forårsdag, og du har jo kun set lutter og glade mennesker i dag. Ja, det er virkelig dejligt. Hvordan føler du, efter du nu har afleveret dit kæmpe værk? Jamen, altså, det er jo virkelig dejligt, at jeg er blevet taget så godt imod, og det har været sådan en fin dag, og folk har været glade og tilfredse, så det er dejligt. Ja, og det er selvfølgelig dejligt at ligesom slå en sløjfe om det, man arbejder på så længe, så jo, det har været rart. Og er du 100% tilfreds med, hvor han står? Jeg synes, han står så fint. Ja, ja, det synes jeg. Jeg synes, det er, altså, er det rigtige sted, den er havnet i forhold til den snak, der har været omkring, det kunne, hvor det kunne være. Så jo, jeg synes, det er super fint. Ja. Ja. Og det er jo en glæde at komme på sådan en dag her, hvor han er så smukt. Så, ja. Hvad synes du så om vores statue? Jeg synes, den er fantastisk. Og det, han har fået en statue, det manglede også bare. Der har været diskussioner, om det skulle stå ude på Dirk Passers Allé. Jeg foreslår, at den skulle være her i Revyselskabets have, ikke? Eller Revymuseets have. Så det er her, den skal stå. Ikke? For over på ABC-teater kunne den også stå for ABC-teater, men ABC-teater eksisterer jo ikke længere. Så hvor fanden skulle den stå derovre, sådan en pizzabar, eller hvad fanden der er derovre, ikke? Så
Den står fint, hvor den står. Den står, hvor den skal. Altså, vi har jo dækket det lige fra dag et. Og da vi var herover for at vide, hvor den skulle stå, der blev jeg meget overrasket over at høre, at stedet var meget velegnet, fordi fuglen ikke kunne skide på den. Ja, det er ligesom Churchill over i London. Ved du godt, i Churchills hoved, der er der elektroder, sådan hvis duerne sætter sig på statuen og vil skide på dem, så kommer der elektricitet, og så flyver de væk. Det er jo ret dejligt at se dig her på Frederiksberg. Du er jo gammel Frederiksbergborger, er du ikke det? Jo, jo. Har boet i 20 år på Fugleparken. Ja. Og nu er du så kommet tilbage for at se Dirks flotte statue. Ja. Er den okay? Ja, det er fantastisk, synes jeg. Det er en bedrift at få det igen. Altså, jeg synes jo personligt, at det... Jeg synes, den står godt. Han kan kigge over på Avenue, hvor han har lavet så mange ting. ABC er jo væk. Jeg vil hellere sige, at han kan kigge over på Alenbær, hvor han jo altid sluttede sin aften. Ja, men det er en anden historie. Men det er jo ikke det, han bliver hædret for. Det er hans kunst, og det er meget rimeligt. Ikke alene rimeligt, det er skønt. God eftermiddag alle sammen. Dirks dag. Tak for i dag. Nu går alle vennerne. Vi har også et billede sammen for nylig. Sjove mænd med slips. Men der er jo. Det var en dejlig tur. Dirk Passer og jeg, jamen tænk en gang at få opkaldt en film, der hedder Han, Hun, Dirk og Dario. Det var ganske vist også arbejdstitlen, men at den så skulle gå hen og blive for alvor, af Anne-Lise Renberg, hun sagde, nu har jeg fundet titlen, der var gået 14 dage, vi havde indspillet, og så siger hun, den skal hedde, pause, Han, Hun, Dirk og Dario. Jamen, nu står jeg så med din mand, og vi skal da lige høre, hvor I kommer fra. Vi kommer fra Sønderjylland af. Vi bor i Brænderup, en lille by helt nede ved Toflund, Tønder Kommune. Så I er simpelthen kørt her i formiddag, eller i morges? Ej, vi kørte i fredags. Så vi har været noget tid, vi skulle over og besøge min mor og min far. Ja. Og så besøgte vi dem, og så kørte vi herover, for vi skulle selvfølgelig følge med det hele. Så jeg har fulgt med lige siden jeg har været lille. Både Dirk Passer-film og de forskellige revyshow med Daimi. Og så skulle se, om man kan få nogle autografer. Jamen, så er vi lige fanget jer. Og hvor er det, I kommer fra? Vi kommer fra Lømpe. Kongens Lømpe, lidt nord fra København. Ja. Og hvorfor er I kommet i dag? Det er jo Dirk Passer. Altså, for at hylde den største. Det er der jo ingen tvivl om. Han var den største. Ja, der er ingen tvivl. Vi får aldrig en med ind til. Det er meget enkelt. Så I har både set revy og filmen? Desværre ikke revy, men jeg har jo set alt, hvad han har lavet stort set, tænker jeg. Han har jo lavet mange film. Ja. Det var jo... Så I sidder derhjemme sådan en vintersøndag og ser Dirk Passer-filmen? Det er bestemt ikke umuligt. Nogle gange slår vi ikke for en fodboldkamp, fordi der kommer Dirk på en anden kanal. Det siger lidt alt, vil jeg sige. Og hvad er så jeres yndlingsfilm med ham? Kan man tage noget og... Ja. Kan man tage et enkelt? Nej. Ja, næsten altid lige en, man synes er lidt sjov. Kammeraterne var jo altid festlige, men der havde vi også hele den danske garde med, ikke? Så det var jo, den lå jo sådan, som en af toppen i hvert fald. Hvad med sådan noget som Netus med Lone Hertz? Den var sød. Den var ganske sød, ja. Sommer i Tirol. Der var han i sit S. Ja. Der var han i sit S. Men det er svært at tage noget enkelt ud, for han er god i det hele, ikke? Han var jo god. Han har lavet så mange ting, så... Dansen går, imens I får en vise, som vil plage os det næste år. Splitte mine bremsejl, sagde kaptajnen. Der er kluder med kompasset. Splitte mine bremsejl, sagde musikken. Nu går han til bunds i glas.